Vi har nu fået stemmerne hjem fra alle de 16 lande, og der er vist ingen tvivl om vinderen. Vinderen af Grand Prix Eurovision 1964 blev Italien med 49 point. Med sangen Nonolita af Nicola Salerno og Mario Panseri. Og den blev sunget af Gigliola Cinquetti. Underholdningschefen for Danmarks Radio, Svend Petersen, vil nu overrække medaljerne. Nyt vil der tapasta ennen Dansk Television ohjelmajohtaja Svend Petersen ojentaa. Det er 9. gang, Eurovisionen Grand Prix medaljen. Udleverer medaljen for Melodi Grand Prix. En stor, smuk sølvmedalje. Og da jeg ved, at den engelske tekstforfatter Mr. Pantori er i salen, beder jeg ham komme op. Ja, det burde jeg selvfølgelig gøre på italiensk. Kutsutaan myöskin... Monsieur Pantori er det. ...tekijät näkyviin, sikäli kun he ovat paikalla. Talokuvaajia on monta kymmentä lavan alareunassa. Ja nyt näkyy juoksevan ainakin tämän kappaleen säveltäjä. Thank you.
vorrai, se tu vorrai. Thank you.